Hej, i dag skal vi kigge på teardown af mit smart baldakin. Så bare for at alle er helt med, så bliver den her monteret ved loftlampen, skruet helt op, og så har du altså en lysdæmper i loftet, som kan styres med en vippekontakt, altså den eksisterende vippekontakt. Og via telefon, app og så videre. Men lad os prøve at se. Så hvis vi ser... Vi tager hele mekanismen og ser på den. Så vi ser her, hvordan den låser fast her og ikke kan drejes højere end det. Så stopper den her. Det er den maksimum. Det svarer til lidt mere end hvor dyb loftudtaget er. Og hvis vi så tager ud her, så tager os den af på den her måde. Og hvis man rammer forkert, så kan man lige starte her og så skrue, klunk. Og skrue mere, så skruer den fast. Eller bare til loftet, hvis man har monteret den direkte på loftet. Okay, så fortsætter vi lige med den her, fordi så skal jeg ikke skrue skruerne ud. Så, hvad vi så har, er en holder til ledningen her. Hvis vi starter med at kigge på den, så er den forstærket ved, at de her skruer, de går hele vejen igennem og komprimerer lagene. Så får du 3D-print, der er meget stærkt. Den her, den er solid printet, den nederste her, den skifter imellem to forskellige mønstre, men man kan ikke lige se det her. Jeg ved ikke, om jeg har en anden, hvor man kan se det. Jo, her. Så er det et andet mønster, den har inderst. Eller den skifter imellem to forskellige mønstre, sådan så den både kommer rundt om hullerne, men egentlig mest foretrækker at køre lige op og ned. Så på den måde, så får man et 3D-print, der er meget stærk. Og der er de her riller her, som jeg godt kunne have tænkt mig var lidt mere skarp, men det er jo dem, der når den bliver... Den her komprimerer ledningen imod her. Jo mere du hiver, jo mere komprimerer den her ledningen ind, så den ikke kan trække. Så er der lige lidt for højt kant her, og det er fordi, at nogle af de skruer her, fordi den er kompatibel med en hel del forskellige skruer. Og jeg ser, om den her kunne komme ind. Nej, det kan den ikke. Kan den godt, hvis den bliver skruet lidt. Ja. Men den her, den har højere kant, og det er så det, den understøtter. Så lad os prøve at kigge på elektronikken her. Den er pakket ind i to skaller. Og med vilje så skal den skrues op fra bunden af, sådan så når den er skruet fast i loftet, så kan man ikke komme til de her. Så lad os prøve at gøre det. Og det er bare standard 20 mm, tror jeg nok, skruer. Men der er et trick her. Det er de to halve skaller her. De er faktisk symmetriske. Så hvordan kan det være, at jeg i den ene ende har møtrækker, og i den anden ende har skruer? Men det er simpelthen fordi, at hullerne her er lavet til møtrækker. Men der kan skruerne også lige akkurat være der i. Så lad os lige prøve at se, om jeg fik løsnet den op. Så tager vi lige så stille og åbner den der. Sådan der. Så kan det faktisk være, at vi kommer lidt ind i et problem med at kunne skille den helt ad, fordi at de her, de er klemt på bagefter, og de kan ikke komme igennem hullet bagefter. Så den lukker helt af her. Men vi kan se den herinde. Så alting er lavet med tyller. Og en dobbelt tylle på neutralen her. Det er jo sjovt med Sunreacher, der har designet den her, at de burde egentlig have lavet tre neutrale og en live. Men de har så to neutrale her. Hvis de nu havde lavet tre neutrale, så skulle man ikke have sådan en dobbelt klemme der. Så er ledningen, den er lige herinde. Er ikke ledningen, er antennen. Den er der. Hvis nu vi kan tage et hurtigt kig på næste version, jeg kigger på, eksperimenterer med. Der har jeg et hul igennem her, sådan så man kan trække ledninger igennem, så de ganske få mennesker, der skal have jord igennem, de kan trække den der igennem. Men det var mest tænkt som den omvendte vej. Hvis nu, at man gerne vil putte en lampe på her, og så kan man trække den igennem her, og så ud her. Så hvis man skal have to lamper på, så behøver man ikke at købe to af dem. Lad os prøve at skille den her ad, fordi så er det altså lidt nemmere at komme til at se. Nå, at det ikke er. Ja, vi kan tage den næste, for den er skiltet.
Så ser du, det her, det er printet i noget specielt, noget specielt plastik, som overholder den standard, der hedder 94V-0 for ekstra brandsikring. Men det er virkelig træls at printe i. Og den første her, jeg printer, jeg sætter den til at tørre filament, imens jeg printer osv. Den første, jeg har printet ud her, ja, den er næsten til at smide ud. Hvis man ser, så er den lidt mere ulden end den anden. Det er måske lidt svært at se på kameraet. Men det filament, det skal simpelthen være så tørt for at kunne blive printet. Og det er noget specielt PETG, så når der er brand inde i den, hvis der er brand inde i den, så indkapsulerer den det. Så kommer der, bliver den til en hård skal, og ikke bare smelter sammen til en pøl. Så det. Men lad os prøve at kigge ind i den, så den her, der er udarbejdet på den næste version, hvor jeg har hul her i, og de her, de er lidt længere. Men der er så tre steder, den bliver skruet fast, og så er der holderne her til samlemuffen. Men det smarte er, at de her to skaller er ens, så når de skal støbesformes, så skal du kun betale for én støbeform. Og det har virkelig været noget at regne ud, hvordan det skulle fungere. Fordi alt hvad du laver på den ene side her, kommer jo også på den anden side med ind til. Og lige få det til at passe med det hele her. Men det giver også faktisk større udfordringer, når man skal 3D-printe den her. Fordi det betyder, at man skal sørge for, at ens 3D-printer ikke er skæv på nogen som helst måde. Den skal være samme dimensioner på den led, på den her led, og den må ikke være skæv på nogen måde. Fordi at når du tager sådan en, og så spejlvender den ved at klappe den sammen her, jamen så bliver det så tydeligt, hvis den ikke er det. Og det må jeg sige, de er printet på en Prusa MK3S med screw correction. Og derudover så er jeg så også manuelt korrigeret for højden og bredden. Det ser ud til, at på Y-akslen, der skal den lige skaleres højere op. Det er ret konsekvent for alle de printere, jeg har. Men ja. Og der udnytter jeg så, at den er symmetrisk, den her. Fordi havde den ikke været det, så kunne den jo ikke være der i, når den blev klappet sammen på den her måde her. Lad os kigge lige til sidst på skallen her, fordi den her, den har godt nok været den, der har givet mig de allerstørste udfordringer. Den her, den ser jo helt fin og perfekt ud. Ja, lad os prøve at tage et kig herover. Så kan man tage sådan en lille historie her om, hvordan det skulle være så simpelt. Og vi er allerede inde her, det her er min første iteration, og jeg har allerede gjort det, jeg har brugt. Noget, der hedder fuzzy skin, så man ikke kan se, hvor der er seams. Og der er også variabel højde, sådan så at det ikke ser så tydeligt ud. Man kan godt nok godt justere lidt på den her variabel højde, men generelt, lad os lige se, det er faktisk ret vigtigt, at vi får lyset på den rigtige måde her. Det ser faktisk ret svært ud at få den til at vise det her ordentligt. Fordi at den skal ikke bare lyse det hele op. Så må vi leve med, at lyden den bliver dårlig, hver gang jeg zoomer. Sådan der. Så den gjorde det egentlig rimelig godt, men hvis du ser, så er der de her buler her. Det er jo ikke i orden. Så det var den næste revision. Der er bulerne næsten det samme, så der er ikke sket den store udvikling. Tredje revision. Bulerne er lidt mindre. Og stadigvæk fint. Så har vi fjerde revision her. Nu begynder det jo lige noget. Vi har stadigvæk lidt buler i toppen, og det er jo på grund af overextrusion, at den simpelthen putter for meget i der. Der er også lidt ting, der er en strip, der kommer her. Okay. Femte revision. Ja, så når man sætter den til at underextrude, ja, så har jeg ikke problemer med bulerne længere, men nu har jeg altså det her med, at der simpelthen er kommet alt for lidt. Okay, sjette revision. Nogen, der stadigvæk buler igen. Ja. Så er der en, der er hoppet over, men vi har i hvert fald 8. revision. Buler på en underlig måde. Og nu ligner den, jeg ved ikke, hvad er indvendig. Okay, så har vi 9. revision her. Det begynder at se nogenlunde ud nu. Jeg kan godt lige mærke det, men det begynder at se godt ud.
Vi er der ikke helt endnu. Vi kan godt fornemme en cirkel deroppe foran. Nu skal jeg lige zoome ud igen. Sådan der. Så vil lyden bliver god igen. Så hvad så alt det her? Lad os prøve at tage en tilfældig en her. Så hvis vi ser den, så ser den jo perfekt ud foran. Der er ikke noget at komme efter. Ser hvis man kan få kameraet til at fokusere på et eller andet. Det er godt nok lidt svært det her. Nå, men det vigtige er også sådan set, hvordan den ser ud indvendigt. Der ser vi, der er sådan en underlig ting her, at de ikke tager ved her. Og noget af det er selvfølgelig, fordi jeg under-extruded det, men det var kun den ene af mine printer, der gjorde sådan her. Og det er også den, der har lavet det meste af det fejl-output, der er. Nå jo, jeg skal trykke på kameraet lige 2 sekunder. Sådan der, så du det, så zoomer, så fokuserer den. Ja, ja. Sådan der. Så det er sjovt, at den sådan hopper over der og der og der. Det er ret symmetrisk. Men på den anden side her, ikke også? Så er det jo helt fantastisk, så flot den er. Der er også nogle af dem, der røg helt i hegnet, må man sige. Så det er mig, der kæmper med at få printet det rigtigt ud. Det skal siges, at altså, den anden printer, jeg har printet imens, den laver det fint. Ikke også? Så jeg har hele tiden en blanding mellem en printer, der smider det ud. Så det ligner, jeg ved ikke hvad. Og det er så det, jeg kæmper med, det er at få indersiden på plads. Jeg tror, at nogle af dem her, de kan godt reddes ved at lige klippe dem til og så videre. Men hvad så svaret på alt det der? Hvad var løsningen på at undgå alt det her? Løsningen, det var at bruge en større diameter nozzle. Så kunne den bedre klister fast. Og også generelt, hvis du bare bruger mindre laghøjde. Men altså, det her, det var også eksperimenterne her. Der buler den jo ud en hel masse her. Så der er i hvert fald ikke under-extruded. Og alligevel så hænger det ikke ordentligt fast her på den anden side. Og det er mig, der har eksperimenteret med temperatur og skrue op og ned for blæseren og så videre. Men i sidste ende, så var det, der skulle til, det var at sørge for, at det bredden foran til højden. Altså højden var mindre foran til bredden. Enten ved at gøre bredden større eller højden mindre. Så det var det. Så tak for den her teardown af smart baldakiner og lidt historie dertil. En anden kunne være alle de revisioner, jeg var gået igennem, men jeg tror, det her det er godt nok.